Og det, hun vil... Hovsa Holbæk blev faktisk startet, fordi at kommunen gjorde nogle ulovlige ting og afgjorde, at folk skulle flytte fra kommunen, hvis de havde fået kontanthjælp i lang tid. Og der var der altså nogen, der satte sig for at høre, at det er noget, at det kun mig, der er blevet udsat for det, eller er der flere i kommunen, der har fået sådan nogle breve. Og det var faktisk starten på Hovsa Holbæk, hvor en så besluttede at lave en Facebook-gruppe, hvor man så kunne indhente de historier, der eventuelt kunne være omkring socialforvaltningen og beskæftigelsesområdets måde at håndtere sagerne på. Og vi har så, kan man sige, en del af den gruppe, som startede det op, og som nu også har lavet en bisiddergruppe, sådan så det ikke er folk selv, der måske skal klare sig over for sig selv, for sagsbehandlingen og finde ud af den lovgivning, som er omkring det. Jeg har været bisidder vel lige et par år nu, og være bisidder, det vil sige, at man hjælper nogle af de borgere, der er kommet i klemme i systemet, til folk, der burde have hjælp hos jobcenter eller hos de sociale myndigheder, og så føler de, at de ikke har fået hjælp. Tværtimod. I starten, jeg hørte om det, der troede jeg ikke rigtig på det. Det kan ikke passe her i Holbæk Kommune. Men jeg har så set, at det har ført sager mod Holbæk Kommune, og man har vundet flere sager over Holbæk Kommune, hvor de ikke har givet mennesker den hjælp, som de har brug for, som de har krav på. Og det øjeblik, at man så gennemgår en sag med en af de her mennesker, som har fået en dårlig behandling, så er det fået et møde i jobcentret eller hos de sociale myndigheder. Og det øjeblik, man kommer op som bisidder, og både jeg og den person, der er kommet i klemme, har forberedt os, og sagsbehandlerne opdager, at jeg ikke er med, altså for at være imod dem, men er kommet for at være med den, jeg er bisidder for, og for at det hele skal gå rigtigt og retfærdigt til, så bliver det som regel en afslappet tone, og så kan man snakke ordentligt om sagerne. Et af de områder, som Hovsa Holbæk har gjort en indsats på, det er blandt andet vedrørende kommunens håndtering af de borgere, der skulle have paragraf 34 bolighjælp. Der havde man jo fået den idé, at hvis nu man truede borgerne med at flytte til en anden kommune, eller i en eller anden lille flæk i udkanten af kommunen, så ville de nok sige, at det havde de ikke lyst til. Og så havde man jo så fra kommunen et argument for at fjerne paragraf 34-hjælpen, fordi så var det jo efter eget valg. Det var jo en nem måde at lige sige, vupti, så sparer vi nogle penge der. Men efter at Hovsa Holbæk fik bragt sagen op i medier og også fik gjort opmærksom på det på anden vis, så bevirkede det, at Holbæk Kommune efter ganske kort tid måtte ændre den praksis, da de fik en synderlemmende kritik, både af politikere og eksperter og ja, også almindelige borgere selvfølgelig. Så praksis det blev ændret, og det var jo sådan set meningen med det hele. Så man må da sige, at der kom noget godt ud af det. Det var jo over 120 borgers situation, man så blev nødt til at revurdere, og det har så bevirket, at mange af dem de har fået lidt lov at være i fred. Og Hovsa Holbæk og gruppen omkring, initiativgruppen omkring det, de havde faktisk det gode formål, at de gerne ville se på, hvilken, altså om sagsbehandlingen var rigtig, og om det gik efter loven, det som kommunen gjorde. Vi har ikke haft til hensigt at hænge nogle bestemte sagsbehandlere ud, eller chefer eller nogen. Vi ville gerne have kontakt med ledelsen for at ændre på de forhold, som vi mødte hos den enkelte. Og det har vi så gjort i det sidste halvandet års tid,
og faktisk også haft nogle positive resultater for borgerne, men også mulighed for at gå i dialog med ledelsen for at få ændret nogle af de mest uhyrlige ting, som borgerne oplever i kommunen.